kraften med gitter 8. Den er helt gode. De der italienere, de har ikke noget på mig. Fucking pastaber. Yes! Vi har fundet kops og helt lortet frem til det her afsnit her. Hvad? Jeg har hørt, det er det, der giver brug på. Jamen, jeg har fået en sponsor, der laver straps og sådan nogle ting. Og det er jo faktisk til mine klienter, så de kan få mit Team Stretch logo og alle de her ting. Mega nice. Det, der så også kommer, der kommer flere accessories til træningen, så der kommer kops og helt lortet. Og det er jo pisse smart at sponsorere sådan en som mig, som har svinet kops til på den her YouTube-kanal. Så vi laver den sponsored by Make It. Ja, og strap it. Sponsored by Make It, strap it up. Jeg bruger straps i dag. Ej. Jeg kommer ikke nok til at linke til den her pornoside. Du har pinget med kamp på Pornhub, ved jeg. Så skal I bare huske på, at det er jo ikke det, han har bygget sin ryg af. Nej, det er det. Jeg har lavet mange tunge rows igennem tiden. Og det har virket for mig i hvert fald. Jeg har også styr på det med rygtræning, det får jeg se i dag. Fordi vi må sige velkommen tilbage til jeres yndlings YouTube-kanal. Min YouTube-kanal. Og næste afsnit af Projekt Plastikår. Jeg kan ikke huske, hvornår vi nåede til. I hvert fald, så det her er jo blevet lidt udskudt, fordi der har været den her lille sygdomspause og vidsede alle de ting. Men vi er i gang igen, og vi er i peak week lige pludselig. Vi skal til Italien på torsdag. Vi har mandag i dag. Det er sidste pull session. Det er sidste hårde træning. De næste træninger bliver sådan nogle overkropspumptræninger. Jeg havde sidste bentræning i går. Ja, jeg får ikke noget mad. Jeg får 80 gram kulhydrater om dagen, så det er som ingenting. 10.000 skridt om dagen. Vi prøver at holde os uden cardio. Jeg mangler sådan noget 2 kilo so far, og så er vi i vægt. Vi skal vejes ind på fredag, og så stiller jeg op til Amatør-Olympia på lørdag. Det bliver pisse godt, venner. Projekt Plastikår, den skal i hus nu. Til den her træning har jeg fået selskab af Alsø. Ham kender I sgu da. Øland, det var første gang, han optræder på kanalen. I har set ham før. Hans kone, Stine, har også været med på kanalen hende ved de shredded skuldre. Og hvad den hedder. De er med i dag, vi giver den gas. Øland, han er også på prep. Jeg har været så heldig at få lov at prep ham op til den her konkurrence her. Så han skal også stille op om 4 og om 5 uger. Og vi fortsætter også indtil han har sådan lidt kort i hus. Så det bliver mega spændende. Hæng på. Var det benighed i går? Ja, det fede var, jeg trænede min sidste benedag med Selina og Seb i går. Og selvom jeg er helt sølle i peak week, så kan jeg alligevel godt sætte den gamle af stadigvæk. Ja, det er ikke godt, det er ikke godt. Så ved man, at han har været for længe væk og har for mange mærkelige træningsmarkere. Det er fucking for meget crossfit. Hvor meget crossfit og for lidt... Lidt crossfit? Det er, når der kommer kvinder ind i billedet. Jamen, hvad er det for noget? Lad os lige høre om den. Ja, men det er jo noget lort. Den er lort. Hvad? Når der kommer kvinder ind i billedet, så hvad hedder det? De vil hellere have de her... Er man blevet afsat, eller hvad? Ja, det er man jo egentlig. Der er kraften at flytte til at flytte til Brøndshøj. Ja, det er fordi... Det var der. Men nu du kommer ikke flere huller i træningen. Det var efter første date til stop han shorts og det crossfit for om sådan til du er fucking sød og du er egentlig også meget lækker. Men det der crossfit, det trækker bare 50% fra, og du bliver så homo. Så starter med at bodybuild igen. Hvad skete der så? Jeg begyndte at køre lidt til byen, og det var en udgift. Så hvad hedder det, så fik jeg en til at flytte til Brøndshøj. Så nu har faktisk lige haft første dag på job i dag. Og så Alsø, han har købt sådan et coachingforløb på 4 uger hos Anders Trust. Fordi de der lange weekendture på Fyn, de kræver sådan en ekstra dosis Cialis. Ja. Så den ene dag, der ringer Sepp til mig. Janik, jeg har så meget halsbrand, og jeg kan stoppe. Jeg kan slet ikke være nogen steder. Jeg føler, jeg skal dø. Sepp, hvad har du lavet? Jeg har spist 2 af de her Cialis her. Ja, for helvede, man. Skulle det klart, så var helt røde øjne og hovedpine og alt muligt halsbrænde. Jeg kan heller ikke tåle det. Det er, så, hvad hedder det? Det er kun Anders, der kan tåle det. Det er nok, man. Jeg skal i skarp træning. I Cialis. Ja. Den virker fint alligevel. Jeg har hørt, at testosteron, det giver stiv lytter. Ja, det hjælper på det i hvert fald. Vi starter med en pulldown, neutral ræb. Så har vi de her smarte prime-håndtag på. I kan også bare bruge dem med et håndtag, men de er bare super nice, fordi man har bare sin hånd som sådan en krog, så man eliminerer ligesom alle biceps-arbejde, og virkelig bare kan fokusere på at trække på sin ryg. Og så er der også en god bevægelse i dem, så man selv kan justere sin vinkel. Man kan virkelig komme langt ned foran, så man kan få full range of motion, som vi ser her. Okay, helt nice. Ja, og som I kan se her på teamet, der holder vi fucking ikke tilbage. Selvom vi ikke får noget mad, så får den fuld skrue. Jeg er jo ikke den eneste, der får lidt mad lige her. Der er ingen, han får heller ikke det store PT. Det er synd at sige. Det er... Jeg bliver bare hejt i røven. Skal jeg ikke have det godt nu? Nej, for helvede. Det er meget vigtigt, at vi får streget røvbænder. Præcis. Streget røv. Det har vi. Det er noget andet for den andre, ikke? Ja, ja. Yes. Yeah.
kom. One more. Kom, hop. Yes. Jeg vil gerne have et billede af dig lige ved siden af her, hvor man kan se dig, for vi filmede for et halvt, eller for et halvt år siden, ikke? Kæft, en bamse! Det er Arnold! Der er jo lidt større. Det er godt nok. Vi kan lige holde til det. Og så begynder du at snakke mere fynsk igen? Nej. Faktisk ikke, fordi jeg synes ikke, det er så galt. Så skal du prøve at hente på bånd. Det er helt sindssygt. Kan man rigtig høre det? Sindssygt fynbo. Ja. De sygeste mennesker finder man i provinsen. Ja. Fire, lige præcis. Fem. Det er en gang. Ja. 6 og 7. Vi har kontakt den der. 7. Nemlig. Nedspænd den der. Kom. Vinderlæt. Kom nu. Der. Ja, ja. Prøv at se, der har vi her straps her. Dem får vi også i sorte. Og så får vi den en mere normal rød farve. Og så med Team Stretch logo. Så det er mega nice. For hvad er det, man ofte gør med sådan straps her? Man smider lortet væk. Det er sjældent, man slider den straps op. Ja, det er væk. Træning ved overkontrakt. 10. 5. Op til den. 6. Der er godt, at det er 7. 8. Masser af power, mand. 9. Kom her nu. Overkontrakt. 10. Yes. Peak recover. Ja, vi gør ikke. Hold os ikke tilbage her. 4 dage, du. De har ikke noget på mig. Indtil jeg er færdig her, så ligger jeg i grad. Der venter 2 gange personlig træning fra nogle af mine kendte, der kommer lige bagefter, så der er mange timer i gym endnu. Ja, det er så smart. Ja. Yep! Jeg kan kraften med gitter 8. Det er helt gode. De der italienere, de har ikke noget på mig. Og en pasta æber. Yes! Kom. Kom nu! Ja, kom nu, man! Yes, det er kom! Igen! Ja, det begynder at ligne noget nu. Form med at være der. Hvis I kommer forbi Copenhagen Gym, jeg har sagt til jer før, og I skal træne ryg, så prøv lige den her maskine her. Ego-dræberen. Den er fucking god. Ligesom en chest-supported T-bar row. Du kan køre ude, så du rammer øvre ryg. Vi kan rack den ind, så vi får mere på latsene. Man kan indstille bredden, så man kan ligesom gøre, ligesom man har lyst til. Så en kongemaskine, der isolerer fucking godt. Den er bare rigtig hård for ego, fordi man kan ikke fylde ret mange, ret mange kilo. Let's go! Man! Yeah! En mere! Yes! Yes! Ingen high-back extension her. Nej, ingen fucking high-back extension. Husk det. Ikke noget med at ligge og køre op og ned. Hvor er Munk henne? Jeg har sagt til Munk før. 4. 5. 6. Ja, hvor er grebet? Hvad? Hvor er grebet? Prøv at høre, jeg vil bare have min gamle pisse bag. Det her er jo nymoderne lort, det virker. Hvad er det bedste? Det er lederstraps. Og det er med Stine på. Det er med Stine på. Det giver bare lige 10% ekstra på topsættet. Det gør det. Særligt hvis det er på kickbacks. Ja, særligt. Ja. Brug dem her på kickbacks. Uanset om du tager dem på hovedet. Ja, det er lige meget, du skal bare med på. Så nu, jeg tager lige noget vægtdag nu her til tredje sæt. Normalt så vil vi bare kalde det back-off-sæt. Men fordi det er peak week, så de her sæt her, hvor man kører de her 15-20 gentagelser, gør bare, at du får endnu flere cuts, så alle de der streger og markeringer, du har, de bliver bare endnu dybere. Eller noget. Bare gør det. Det er bare fucking pis. Noget man skal huske, peak week, der er ikke noget magisk. Mest af alt, så tisser man bare helvede til, fordi man drikker lidt ekstra vand. Og man ikke får rigtig for noget kulhydrater. Jeg gør i hvert fald ikke. Men på her, det der har bygget din fysik i off-season, det der har
gjort dig god hele din diæt, det er også præcis det samme, som du gør i din peak week. Og derfor træner på samme måde. Så kør 2-3 sæt per øvelse. Jeg kører ikke nogen intensitetsteknikker. Jeg har måske et sæt, der får alvor til failure. Og så har jeg et back-off sæt. Og første sæt, det er sådan et medium sæt. Så det må jeg gøre det på. I dag her mandag, der bliver den sidste sådan træning, hvor den får gas. Jeg har 2 træninger mere, der hedder onsdag og torsdag. Det bliver bare sådan overkropspumptræninger. Og der er vi måske sådan 3 reps og failure og meget lav volumen. Så det er kun for at få trykket noget blod rundt i kroppen. Og det er sådan, jeg griber en peak week an, og sådan som jeg også synes, I bør gøre det, hvis I en dag skal stille op. Læs et bedste. Ja. Uha. Nemlig. Æd den. Kom nu, Janik. Stærk. Igen, mand. Præcis. Ja. Daniel, han var lige bange for at være blevet sindssyg, da han hørte alt det med dybere cuts, når man kører flere reps. Det er bare for noget. Hvad er det for en coach, jeg har valgt med? Ja. Præcis. Det eneste, man gør fortæller for ved de højere gentagelser, hvis det er approach, man vælger at køre med, det er selvfølgelig, at du har det mindre vægt, når du kører høje gentagelser, og så er der selvfølgelig mindre risiko for skader og sådan nogle ting. Men vil du køre de høje gentagelser, hvis du stadig går til failure, så vil du også komme til at køre en rimelig høj volumen, som også kan dræne dig rigtig meget, og så brænder en masse kulhydrat væk, som du i forvejen ikke rigtig har i kroppen. Hvor produktivt det er, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Så jeg holder min træning og mit setup på samme måde. Så lang tid som muligt, undtagen de sidste 2 træninger, som jeg har nævnt, bare de her overkropspumptræninger. Men jeg lærer jo selvfølgelig af min fejl, da jeg var yngre. Der kunne jeg godt have holdt mere igen i peak week. Også i min styrke, den dør ikke så meget på diæt, så jeg er rigtig stærk. Selv her til sidst, i forhold til hvor skrøbelig min krop er. Jeg har ikke noget væske rundt om min led til at beskytte dem. Jeg har ikke noget fedt på kroppen. Generelt får du hurtigere skader. Jeg er mere skrøbelig i det her stadie her, så selvfølgelig skal jeg passe på. Og vi så også, hvad der skete efter Norge. Efter den hårde bentræning. Og det har vi lært af på den helt hårde måde, så det kommer ikke til at ske igen. Bare roligt. Sat til i hvert fald ikke på. Så jeg sikkert tænker derude sådan, hvordan kan Janik smile og være glad? Og Daniel, han er godt flækket lige nu. Så det der faktisk er sjovt, hvis noget... Sjovt, ved ikke, om det er. Men med sådan noget konkurrenceprep her, der er næsten noget af det værste sted, du kan være på en diæt. Det er faktisk der, hvor Daniel er lige nu. Det er de her 4-5 uger før, 3-5 uger før konkurrencen, fordi du er tilpas langt væk fra konkurrencen til sådan... En måned, det er lang tid, hvis man går og hver dag er en kamp. Men samtidig er du også så tæt på, at man har heller ikke tid til at slappe af. Man bliver nødt til at holde gassen i bunden. Og du er også et sted på diæten, hvor maden er lav, cardioen er høj. Det er det sidste fedt, der skal. Og man bliver faktisk ikke mere presset, end det man er lige der. Så selvom jeg er peak week nu, og jeg får heller ikke noget, så har jeg været presset så mange uger, at jeg har ligesom vendt mig til at være i det. Og nu er der kun 5 dage til konkurrencen, så jeg kan gå og glæde mig, du ved. Hver træning er ligesom, hver sæt jeg gør færdigt, det er et skridt tættere på, hvor der er dagen ligger nu, så det er bare. Det er den helt hårde kamp, fordi der er stadig arbejde, der er stadig noget fedt, der skal. Han er ikke helt klar endnu, men det er han om lidt. Så det er et rigtig, rigtig klam stadie at være de der 3-5 uger ude. Så hvis der er andre af jer, der sidder, der skal stille op også om 3-5 uger, så I er ikke eneste, der har det hårdt lige nu. Det har alle mine atleter også. Det har alle andre atleter også, kan jeg være helt sikker på. I hvert fald, hvis de er i form. Dem, der er småtykke og har fået for meget mad hele diæten, de har det nok knap så hårdt. Men samtidig, så skal man også bare altid huske, det der skal motivering også, det er, at det også her, man gør en forskel. Det er de sidste uger. Det her, folk begynder at falde fra. Det her, folk begynder at snyde på deres diæt. Det her, man virkelig gør en forskel. Det her, hvor vinderne ligesom skabes. Og hvor det her, hvis du går fra at være god til at være rigtig god. Du går fra at være i sommerform til at være i sceneform. Og det er bare det, der skal til, hvis man vil have medaljer. I hvert fald de der store pro-qualifier-konkurrencer. Man kan ikke komme og være 70% her. Det kan man godt. Og du har selv prøvet, hvor du ikke har peaked. Og det er sådan, du går bare fra at være i top 3 til at ryge ud af finalen. Og det er virkelig hårdt, fordi det er småting. Han har ikke brug for at holde sig tilbage. Det er kun mig, der må hygge lidt. Det er de her fucking træninger, der tæller. Det er det, de andre ikke gør.
Det er nu, du gør en forskel, mand. Kom nu. Det er ryggen, I mangler. Kom. Der, to mere. Og igen, og så 15 minutters pause. Yes, sir. 3, 4, 11, 12, 2, flot. 3, flot. 4, ind at klemme. 5, yes. Kom, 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 kom. 12. All right, bare træk til. Eksplosiv. Yes, sådan der. 2, masser af power. Kom. 3, kom nu, Daniel. 4, brug den power, mand. 5, der mere, der mere parcels. Kom. Yes. Tak. For satan. Det skal det gøres, venner. Det er de sæt, man ikke har lyst til at lave, men det er de sæt, der er nødvendige at lave. Det er så også sådan, at man begynder at spare på, når man kommer længere ind på diæten. Tror også, jeg har sagt før i den her prep-serie her, og det er også det, I ser ikke mig i dag. Jeg laver kun 2-3 sæt per øvelse, og det er bare de her straight sæt, fordi de her intensitetsteknikker som rest pause sæt, drop sæt, jern sæt og super sæt osv., det tager rigtig meget for din restitution. Se sådan en sæt som Daniel, er det. Dem har man ikke. Dem har du ikke mange af på sådan en session her. Vi kan måske kaste ind 2-3 gange i løbet af en session, og så er det det. Resten det er bare straight sets til failure, og det er også hårdt nok i sig selv. Men de der, hvor man kommer helt over grænsen, det er, hvor du kan bruge en god træningsmarker til noget. Og derfor jeg altid anbefaler, at man har en god træningsmarker. Det er de her sæt her, fordi dem har du ikke lyst til at lave selv. Ikke på det tidspunkt, hvor Daniel han er henne på sin diæt, hvor man får for lidt mad, for lidt søvn og for meget aktivitet generelt. Hvad er fart på? Ja, det må man sige. Klokken er 2:30 nu. Jeg har gået 12.000 skridt. Jeg har lavet 25 års cardio på Starmasteren, og næsten færdig med træning. Ja, så I gør, hvis I vil have det direkte skridt, så svarer det til, at han har gået 20.000 skridt allerede i dag og trænet. Klokken er 2:30. Vi er ikke engang halvvejs. Vindelig. Præcis. Øde de gælder. Kom nu, op! Så for satan, low row. Så fik vi lavet lidt øvre ryg, ind i midten af ryggen, bunden af nakken. Så vi har nakken heroppe, nakken også, ned ad ryggen her, så super vigtigt område for trænet. Hvis vi vil have den her tykkelse helt ned fra bunden, helt ned fra øverste del af røven faktisk, røvstregen er så hele vejen op til nakken. Her vil vi have tykkelse, så vi har masser af vinger til at give vores bredde også. Når man ser så godt ud her, så har jeg det okay med, at han holder træningen. Nu her, Daniel han har sagt, jeg er færdig for ryg. Han mangler de 3 sæt biceps. Han følger træningsprogrammet. Så coach han er lidt glad faktisk, fordi han holder strukturen 100%. Og han ser kamp godt ud, mand. Han skal nok nå at komme i form til om 4 uger. Jeg tror det. Tak for dagen, bro. Godt kæft. Nu har I fået lov til at se Danes form, og jeg presser ham hårdt. Jeg presser altid mine atleter hårdt, skal i form. Men jeg presser fandme også mig selv hårdt. Så jeg lovede, at I lige kunne få et sneak peek. Der kommer også flere vlogs, og I får også lov til at se formen, ligesom på vej op mod Norge. Dagen inden jeg tager afsted på dagen og alle de her ting selvfølgelig. Men I får lige lov til at se bagsiden, kun fordi jeg vil træne pull i dag. Den pulldown, der ikke går lige så meget lastende. En teres pulldown. Ja. Vi kører bare den normale pulldown med lang lige stang, kromfarvet, og så supersætter vi med straight arm pullover kabel, den kan jeg godt lide. Det her superset, det er faktisk, at jeg har kørt de fleste år, jeg har styrketrænet. Nu har jeg startet rygtræning ud med det. Det gjorde sådan en som Miller så også som opvarmning. Ellers så ligger jeg den ind her til sidste rygtræning, lige for at få brændt det sidste ud af lidt øvre ryg, øvre lats, og lige få det sidste pump af blodet.
Så vi føler, at vi har gjort alt, vi overhovedet kan. Jeg er træt, det ser forfærdeligt. Jeg kan ikke mærke noget som helst lige nu. Jeg bevæger mig bare. Det er faktisk alt det her, det er det, man ikke skal gøre. Bare køre fra A til B. Jeg kan slet ikke mærke, hvad jeg laver. Et godt tip her, når jeg laver jeres pullover. Gå så langt væk. Lad kablet stakke så langt ud, til I kan mærke, okay, nu bliver jeg trukket frem af alle, så vægten ligger ude på jeres tær. Det er sådan en god afstand. Så er vinklen god, og der er hele tiden fuld tension i kablet. Den ser lidt gøjlet ud, den her øvelse her, venner, men den er faktisk rigtig god. Det bliver en af mine nye favoritter til biceps, og jeg har lagt det på Instagram før og sagt, at I skal prøve den. Det ser gøjlet ud, det ser fjollet ud, men den er rigtig god, fordi jeg har gået rigtig meget med sådan en golfalbue, og jeg har fået et lille stræk her i min underarm, så alt curlarbejde, det godt generer mig rigtig meget. Og selv når jeg laver preacher curls, som jeg rigtig godt kan lide, så kan jeg nu have mærket det her på venstre arm. Men der er den her, den låser mig rigtig godt fast. Den liner min overarm rigtig godt op. Så jeg trækker skævt på nogle måder. Jeg trækker 100% lige. Der er ikke noget, kan man sige, omkring mit albue, der bliver generet. Jeg får rigtig god sammentrækning, og den gør alt det, den skal. Den isolerer 100%, så super god øvelse. Prøv den. Brug jeres seated row. Hvis der er andre, der skal lave row i den, så vent lige, fordi ellers tror jeg, folk bliver irriteret. Lidt ligesom den her med at køre den i squat racket. Det venter man også lige med, indtil der ikke er nogen, der står og squatter. Men er den ledig, så giv det et skud. Hvorfor skal der være så mange spejle? Derfor. Så vi kan filme. Bicepsøvelse nummer 2. En, hvor vi har den bag kroppen. Så jeg holder hele tiden albuen her tilbage fra kroppen. Trækker op her, så der er mest spænding på. Hvor vi er nede i det strækte punkt. Og det er super godt. Man ved, alt med hypertrofi. Alle øvelser, der er rigtig meget load og belastning på, der hvor musklen er det mest udstrækte punkt, det er også der, man vokser bedst. Så super god bicepsøvelse. Det er vigtigt at bare få lavet lidt af vejret. Så den anden her er super god isoleret. Der er det vigtigt at bruge mest tid op i det spændte punkt. Her der er det, der bruger du mest tid nede i det mest strækte punkt. Så det er bare to, kan man sige, to gode øvelser, som substituerer hinanden rigtig godt. Og så kører unilateralt arbejde, så jeg kan fokusere på en arm ad gangen. Min arm er weak points, det har jeg sagt mange gange, og derfor så kræver det ekstra fokus. Og det kræver at lege lidt mere med øvelsesvalg, og hvad der liner mig bedst op, hvad der fungerer bedst for min armtræning. Men som I ser, meget af det er tit det samme. Jeg kan godt lide meget kabelarbejde, specielt efter sådan en hård pull session. Så er det bare lidt touch up på biceps, fordi jeg også har en armdag. Så det er grunden for øvelsesvalget. Så vi laver bonus. Tredje og sidste bicepsøvelse bliver hammer curls med ræb. Kører bare nogle high reps. Fordi jeg som sagt har fået sådan en stræk her i underarmen. Så det bliver nogle high reps lige for at pumpe ud. Og så har vi haft en komplet biceps træning. Jeg har haft noget af det mest spændende på, det mest udstrækte. Så vi har haft vores hammer curls. Så er det 6 sæt biceps. Jeg ved ikke, hvor mange sæt vi fik til ryg. Ikke mange, der. Vi fik sådan noget 15-16 sæt. 17. Og det er rigeligt 4 dage før konkurrence. Det er jo sindssygt. Det er jo heldigt, det er Martin, der filmer. Det er jo ham, der reddede mig sidst jo. Han plejer at hente på græsset, når jeg ligger og er halvt i kram. Ej, Selina var også godt i gang. Men da du rejste op, der skulle jeg gribe en bjørn på 100 kilo. Det er lidt sjovt for Selinas 55 kilo at gribe mig. Man kan ikke lade være, hva'? Du er lidt grim de sidste 15 styks. Jeg kan ikke lade være med at give den gas alligevel. Det er dejligt. Jeg elsker at træne. Det har jeg sagt så mange gange før. Det er det, jeg elsker mere end noget andet. Og det er, man får det også vigtigt bekræftet, når man får taget noget fra sig. Det er også snakket om i den video, hvor vi taler om alle de her situation efter Norge. Når man får at vide, at man ikke må noget, som man elsker, og man får taget det fra en. Jeg vidste jo ikke, om jeg nogensinde måtte stille op igen, om jeg for den sags skyld måtte styrketræne. Jeg fik jo at vide, at jeg ikke måtte en skid. Så jeg sætter altid tingene i perspektiv. Så nu efter jeg kan træne igen, efter jeg startede min prep igen, det har været meget lettere end op mod
Norge, fordi jeg ser frem til hver dag, når jeg vågner om morgenen, så glæder jeg mig til at komme ned og træne. Lige meget hvor hårdt jeg har det, så ved jeg bare. Det vidste jeg også før, men jeg har bare fået det bekræftet endnu mere, hvor meget jeg elsker det her, hvor meget jeg elsker livsstilen, hvor meget jeg elsker træning. Og meget elsker at arbejde med mine atleter og mine klienter. Det er bare så super vigtigt for mig, og derfor så bliver det meget lettere. Og det er også derfor, jeg så ofte priser det her med at være det rigtige sted mentalt, have det rigtige mindset, lære at sætte pris på ting, lære at finde ud af, hvad du godt kan lide, lære at finde ud af, hvad der gør dig glad, fordi finder du frem til det, og du laver noget, du godt kan lide, du laver noget, du er glad for, og væk ud og ringer om morgenen, når du står op, så er du glad. Du er ikke sur, du prøver ikke at snuse den, du er klar til at angribe dagen med at gå på mod. Har man det på den måde, så bliver alt meget lettere for dig. Så kan du opnå alt, så er det meget nemmere at få succes med de ting, du sætter dig for, med de mål, du har i livet. Og det er noget, jeg har lært rigtig meget, det er noget, jeg stadig lærer, og jeg er bare blevet bekræftet rigtig meget i det her på det sidste, og det har gjort, at jeg er et meget, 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 meget bedre sted mentalt. Og alting, det kommer lettere til mig, også derfor, jeg kan stå her 4 dage før en indvejning. Jeg får ingen mad, jeg får ingenting, men jeg kan stadig give den gas i træning, jeg kan stadig være glad og have højt humør, fordi jeg fucking elsker det her. Jeg er klar til at gå op og lave noget cardio. Jeg er klar til at have 4 timers personlig træning bagefter, og stadig gå hjem i aften og sidde på computeren og svare på klientopdateringer osv. Fordi jeg elsker det, jeg laver, og det er så super vigtigt for hjertet, at I også husker det. Lær nu at lave noget, som I elsker. Lad være med at stille jer tilfreds med ting. Forlang mere af jer selv, og forlang mere andre. Vi bliver opdraget herhjemme til, fra vi små af, til at man skal bare have en uddannelse, man skal bare gøre ditten, man skal bare gøre datten. Og den ene dag tager den anden, og de fleste mennesker, de går bare rundt og er sådan semi-glade. Og bare få dagene til at gå, fordi de skal bare overstås, fordi man lærer, man skal tjene nogle penge, og så skal man bo, og man kan få en familie, og bla bla bla. Men hvad fanden er livet værd, hvis den ene dag bare tager den anden, og du bare går og tæller ned til det hele, det er slut? Det er sgu ikke noget værd, hvis du spørger mig. Så sørg for, at I lige laver noget, I elsker, og noget, der gør jer glade, venner. Og med det sagt, venner, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi at I stadig følger med i den her serie, prep-serie, projekt Plastikkort, Pro-kortet. Som jeg laver lidt sjov med, at kalde det plastikkort, men jeg drømmer jo fucking meget om at få det, og jeg knokler for at få det, og jeg er sindssygt glad for, at I følger med, jeg er sindssygt glad for, at I støtter mig. På torsdag, det vil sige om 3,5 dag, der sidder jeg en flyver på vej til Italien, på vej til Amatør-Olympia. På fredag er der indvejning, den skal sidde i skabet. Der mangler kun 2,5 kilo so far. Jeg svinger mellem 2 og 3 kilo hver dag. Gør alt for at få vægten ned. På lørdag står jeg på scenen i en fucking svær klasse til Amatør-Olympia. Jeg krydser fingre for, at det går ligesom i Norge. Jeg vinder min klasse, kommer op i overvålen og får det her fucking pro-kort. Og så kommer der selvfølgelig flere afsnit vlogs, og jeg filmer det hele ned fra Italien. Martin klipper det fucking nice sammen til jer. Der kommer meget med alt det her. Så venner, jeg vil bare sige tusind tak. Jeg fortsætter med at knokle, jeg fortsætter med at gøre det, fordi jeg elsker det. Og så selvfølgelig også, fordi jeg vil give jer en masse tips og tricks. Give jer en masse ny viden. Giv jer en masse indblik i det her, hvordan det er at stille op. Vær ærlig omkring alt, hvad der hører med inden for den her sport, den her livsstil. Hvad er bagsiden af medaljen? Hvad kan der gå galt? Præstationsfremmer? Alle de her ting, som jeg også har snakket om. Jeg ligger ikke sur på en skid, og I må altid spørge mig om hvad som helst. I må også altid fyre den af i kommentarfeltet, for jeg er så glad for, at I følger med. Og jeg vil så godt dele ud af alt, hvad jeg laver, hvem jeg er som person, hvad jeg laver med mine klienter, hvad jeg laver med min egen træning, og selvfølgelig også med de resultater, der forhåbentlig kommer her i weekenden. Så venner, endnu en gang, tak. Husk at like, husk at subscribe, og husk også at kommentere alt, hvad I har lyst til. Vi ses i næste YouTube-video.